Velkommen til sæsonpremieren på vores magasin Min Sport, hvor vi følger nogle af de mindre sportsgrene i konkurrence. Danmark havde to unge alpine skitalenter, Markus Kilsgaard og Yina Moe-Lange, med ved vinterlejene for godt et år siden i Canada. De er fortsat juniorer, og sammen med Christoffer Faarup og Charlotte Lemgart udgør de det danske juniorlandshold, der for nylig var med ved VM i Schweiz. Og det var Min Sport også. Og velkommen til dig, Kendry. Tak for det. Det er altså fire unge mennesker. Der er ikke nogen af dem, der er over 18 år, som tager afsted til sådan en junior-VM. Hvad kræver det af dem? Det kræver et stort fokus, både i planlægningen op til løbet. Det kræver et stort fokus, når de er afsted, og det kræver en stor forældreopbakning for at få det hele til at hænge sammen. Men jeg tænker jo lidt, Danmark er ikke sådan ligefrem et traditionelt skisportsland. Hvordan kan de overhovedet træne til sådan et junior-VM i Danmark? Jamen, der er 652.000 danskere, der står på ski, så der er mange, der er interesse for skiløb. Når vi ser på de her fire atleter, så har de alle sammen valgt at tage den helt derud, hvor at de satser ene på deres idræt. Og derfor har de bosat sig i udlandet, hvor de har mulighed for at træne til deres idræt. Det lyder umiddelbart rimelig smart. Hvor stor er talentmassen i Danmark, som du ser det lige nu her? Jamen, vi kvad det arbejde, som ligger før det her løb og før vores deltagelse i OL, er vi kommet meget langt på de knap 5 år, hvor vi har kørt intensivt elitearbejde på talentudviklingen. Jamen, så lad os se, hvordan det gik de fire unge danskere, da de var til VM for juniorer i alpin skiløb i Schweiz. Når vi er afsted, så er vi afsted som et hold. Jeg troede, at det ville være svært at flytte hjemmefra allerede som 16-årig, men det var det ikke, fordi jeg brænder så meget for at stå på ski, så det er derfor. Man har det altid så sjovt, ligesom bare klikke ind i sine, så kun ned ad bakken, så der er ikke rigtig noget andet, ligesom at køre på ski. Siden alle har været villige til at ofre så meget, bare for at komme hertil, så må der være en drøm og et håb om at kunne gøre det godt på lang sigt. Junior-VM i Crans-Montana i Schweiz i uge 5 havde for første gang i mange år deltagelse af en lille dansk delegation, bestående af fire danske juniorskiløbere med hver en forælder og en landstræner indkaldt til lejligheden. Det hold, vi stiller med faktisk, er vores bedste skiløbere totalt set, fordi vi mangler, kan vi sige, løbere på seniorniveau. It's to get experience because they have chance to race in this World Juniors for 2 more years. That's the main purpose. For Markus Kilsgaard blev junior-VM en blandet fornøjelse. Og fornøjelse er måske ikke det rigtige ord, for efter de tekniske discipliner, hvor han udgik i slalom og storslalom, valgte han at tage hjem, fordi han manglede gnisten, gejsten og var mentalt ikke til stede. Jeg vil ikke kalde det nogen krise. Jeg kommer jo, uanset hvad, så kommer jeg ud på den anden side med en løsning, jeg er glad for. Det vil jeg sige er det vigtigste. Det er jo det hele handler om. Det er at trives som menneske, må man sige. At man skal være 100% klar, blev også demonstreret tidligere på dagen, da landsholdskammeraten Christoffer Faarup, efter et ellers glimrende træningsstyrtløb, pludselig styrtede dramatisk i målområdet og gav det lille danske hold et mindre chok. De oppustede sikkerhedsbarriere tog det meste af styrtet, men i blåt øje, i flænge øjet og smerter i ryggen, måtte først undersøges i lægeteltet, siden en tur på hospitalet for at få taget røntgenbilleder og en diagnose af skadesomfanget. Nu får vi kigget på det i aften, og så vi forventer ikke, at der er noget alvorligt heldigvis. Næste morgen er der igen træning på styrtløbspisten, men efter en inspektion på bjerget vælger teamet bag Christoffer Faarup, at han skal holde en halv fridag og ikke køre træningsløb for at blive helt klar, fysisk som mentalt, til selve løbet dagen efter. Så umiddelbart kommentar i går var, en time efter styrt, jeg skal ikke på ski mere. Så som han fik det bearbejdet, da han lå inde på hospitalet og derinde, så var han ligesom begyndt at ligesom sige, okay, jeg er klar igen i morgen. Så først så var jeg jo lige i chok. Alt adrenalin, ikke også? Det blev bare til stress, og jeg lå jo bare og ryste lidt og sådan nogle ting. Men nu, når jeg er kommet til mig selv, så har jeg ikke noget problem med det, så vil jeg egentlig helst bare op og i gang igen.
Til gengæld er de to piger, Charlotte Lemgart og Yina Moe-Lange, klar til storslalom efter en inspektion af den lange og særdeles isede piste. Storslalompisten er særdeles svær for de 120 deltagere, og banesætterne har bevidst lagt et nøglepunkt ind ved målhanget. Pigerne kommer ud over bakkekammen med stor hastighed og skal passere et par blinde porte, og det er svært for de, der ikke har opdaget portenes placering ved inspektionen. Således også start nummer 88, Charlotte Lemgart. Hun kommer med for stor hastighed, kan ikke nå at korrigere og kører forbi porten, ligesom mere end 30 andre løbere. Ja, det er det, der sker. Det er svært at gøre noget ved, når man kommer der i fuld fart. Man kan ikke rigtig nå at gøre så meget, når man er forkert allerede fra starten. Bedre var det gået den anden danske deltager, Yina Moe-Lange, med start nummer 72. Hun har også sine problemer omkring nøglepunktet, men klarer skæret og kommer ned i første omgang med en placering blandt de 50 bedste. Det var en hård bane, der kom ikke ret mange mennesker ned. I anden gennemløb blev der igen satset moderat. Hun kæmper med og mod pisten og slutter fornemt som nummer 34 blandt verdens bedste juniorer i storslalom. Ja, det kunne måske gået lidt bedre, men anden gennemløb var meget, så jeg har kommet følt op ret mange pladser, så jeg... Ved junior VM ses fremtiden skistjerner, flere allerede World Cup løbere, 19-årige Lotte Smitseth Sejersted skriver sig ind i den norske historiebog, da hun vinder kvindernes styrtløb og sin fjerde junior VM medalje, og ind blandt navne som Aamodt, Lasse Kys og den aktuelle kombinationsverdensmester Svindal, der også hver har vundet 4-5 junior VM medaljer. På samme måde findes en lille flok ukuelige danskere, der forfølger drømmen om at komme til tops inden for den alpine skisport. Mit mål er at komme til OL i 2014, og så også kunne gøre et godt resultat. Og så videre satse derfra med at køre World Cup og kunne leve af det. Jeg håber, jeg kan komme med til OL igen i 2014, så det vil være meget sjovt, men bare blive så god, som jeg kan, det vil. Det bedste, man kan blive. Den store drøm, det er selvfølgelig at vinde den samlede World Cup-sejr. Det er, jeg tror, det er mange alpinistes drøm, og det er også min. Det er, altså, det er det allerstørste. Man kan selvfølgelig tage OL-medaljer og VM-medaljer, men for at kunne vinde den samlede, så skal du kunne det hele. Du skal være god teknisk, du skal være god i fart, og det er drømmen. Man skal forstå, at alpin skisport er en lang, lang rejse, og det er noget, som tager mange år at komme til et niveau, hvor man kan begynde at præstere. Og specielt i det, vi kalder fartdisciplinerne, altså super-G og styrtløb, jamen det er for herrenes vedkommende, er gennemsnitsalderen jo nærmer sig de 30 år i World Cup'en.